Ja, men det vælger jeg selv. Bare I er enige, inden I råber ud, ikke? Yes. Så. Så. Gælder der om at komme og sidde med en batteri i stedet. Skal du lige prøve et par... Jeg vil sige, der er ikke en havkajak til det her, det er meget mere almindeligt. Og vi har måske allerede balladen der. Du kan skynde dig at tage den, inden du går ind på stenene. Seriøst? Seriøst? Sneen ikke så langt væk. Ja, det er noget ikke. Vi skal lige have en redningsaktion i gang på et spørgsmål. Den bliver hentet. Og det er godt, det bliver så den vej. Altså, vi skal ikke hente den i Sverige. Nej, nemlig. Det var godt nok tidligt. Ja, tiden startede. Nej, vi har ikke været over startlinjen endnu. Det er sådan marker. Spørgsmålet om det bliver koldt nu på turen. De er de løse kar i, det er også. Det overhovedet kan lade sig gøre. Ja. Jeg tror ikke, det er første gang, det sker det der. Okay, I ligger der klar til start. Skal vi den her, eller gør vi den? I siger bare til, når I er klar, så kører vi. Det er vel, når du smider den der. Ja, så smid den. Klar? Ja. Yes. Så er vi kørt. Ja, det er godt gået. Ja, det er flot. Det var 1,5 meter. Det er nok en god tid. Jeg tror ikke, at du... Ja, der er minuspoint på den der. Ja, hvad? På gangen ned i vandet. Ja. Jeg var lige ved at sige mig selv noget. Sådan der ved du. Jeg kører vejen. Lidt mere afstand. Måske bare ikke godt betale sig at spille sådan sammen. Altså skubbe over til alle? Ja, sådan agtigt. Ja. Og lidt mere løft i den. Der er begge venstre om, ikke? Vi skal gøre bøjerne på venstre side. Nej, vi skal have... Nu skal vi selv om. Nu er vi enige. Nu er
Der er den yderste først, siger du? Ja, ja. Det har jeg et balanceproblem. Skulle være imellem os. Jeg mente med minus på en eller anden. Ja, det var meget for sjovt. Længere til venstre. Det var det. Der kommer også lidt sød måde i det hjælper, ikke? Der er lige forbi bøjen her. Ja. Vi driver lidt, så vi skal nok have højere. Ja. Jamen, så får vi også lige bygget plads af det. Nu går det. Sådan der. Yes, sir.